sved, mere sved. Ja, det hjælper også lidt. Lidt. Sådan der, yes. Det er godt. Yes. Vi filmer nu, Og 97, 98, 99, 100. Ej, det er pisse hårdt at være på træningslejr her på Hawaii. Sjældent har vi knoklet så meget som her på Hawaii. Bad i sved. Ja. Mega hårdt at være på træningslejr. Nu er vi på Hawaii, og vi er ved os slutning af vores USA-turné. Vi har været på østkysten og i midten af USA, og på vestkysten nu er vi så på Hawaii. Vi har været lige fra bikere til cowboyer til normale store USA-ske mænd og kvinder. Vi har prøvet det hele, og nu er vi så på træningslejr på Hawaii, og I nok kan se, at vi har det rigtig, rigtig hårdt. Pigerne sveder. Drengen sveder knap så meget lige nu. Som vi så op, så har vi også nogle deroppe. Vi glæder os rigtig meget til at komme hjem til Danmark. Specielt i Aarhus, hvor vi mange af os jo har været før. Glæder vi os rigtig meget til. Yes. Yes. Når vi er færdige med hele vores verdensturné, så kommer vi hjem til Danmark. Og den 13. maj, der er vi ude i arenaen i Aarhus. Og det glæder vi os rigtig meget til. Det bliver super godt. Yes. Nå, der var den halvmarathon, som vi skal nå. Ja. Det er 11. Ses i Aarhus. Vi ses i Aarhus.